Og action! Goddag og velkommen til Morgen på TV. Jeg er John, gammel tosset YouTuber. Nu er min suppe færdig. Jeg skal lige have mine normale briller på, tror jeg. Yes, de har lige fået 5 minutter for meget, fordi jeg skulle lige ordne noget, skrive noget. Men jeg har skruet ned på 1. Jeg har skruet ned, så... Yes, suppen er færdig. Jeg tror simpelthen, den her gang, jeg kan spise det med en ske, fordi jeg kvasede de der nudler ud. Yes, jeg har simpelthen en suppeske her. Men det var godt nok mange videoer i dag. Yes. Det ved jeg ikke. Lad os tage skeen med ind her. Der er lige så meget tilbage. Jeg tror lige, jeg har et glas vand med ind, men lad os gå 2 gange her. Men det er så min suppe. Hønsebouillonsuppe med nudler og lidt gamle gulerødder og løg. Og det er jo brandvarmt, så jeg må lige have et sat koldt vand, så jeg ikke brænder mig i munden. Jeg kan ikke bare sådan guffe løs af det suppe, for det er sådan lige kogt ikke så lang tid siden. Yes, jeg har fået gjort vasken rent, og jeg tør bordet op, og jeg har fået vasket lidt op også selvfølgelig. Der er så lidt vådt her, men lad os lige få noget vand her. Så jeg har ikke så, når jeg er nu færdig med at lave den der min Moco madskole, så stresser jeg rundt, jeg skal gøre rent, der skal jeg gøre klar til mad og færdig, så jeg får ikke sådan rigtig nogen pause, også derfor skulle jeg lige svare på noget kommentar og skrive og sådan noget, tjek e-mail og alt muligt mærkeligt, så jeg så mig lige fået 5 minutter på bare nu. Lad os komme ind og smage på suppen. Men tak for tippet med at mase de der nudler ud, inden man putter det i suppen. Så simpelthen tager sin plade ud, og så mase det ned i. Som jeg gjorde her, det bliver nogle mindre stykker. Yes, og tak for tippet, for at man lige kunne putte et skære en pølse ud, nogle meget små terninger, bare en enkelt pølse, så lige for at give suppen noget kødsmag. Det kunne jeg godt lige prøve for sjov skyld, men jeg tror gerne, jeg vil gemme, jeg har masser af det der kartoffelmospulver, så det, jeg regner med at bruge 3 pølser her, sådan en stor portion kartoffelmos. Der er også åbenbart til 4 portioner i en pose, men jeg laver jo en hel pose ad gangen. Så der skal jeg bruge 3 pølser, som jeg vil riste på en pande og skære ud i stykker. Og så med sennep over, og så med ristet løg. Så der er faktisk kun den pose ristet løg tilbage. Yes, lad os smage på suppen. Yes, god tirsdag aften. Det er dagen før lønningsdag nu. Jeg er stresset rundt. Jeg har lavet de der Tasting Dennis remoulade. Det synes jeg var meget sjovt. Men jeg havde altså ikke flere ting, jeg kan spise af, så ellers skulle jeg godt lige lave et par stykker mere. Men jeg skal lige tænke over, hvad så jeg skulle spise af. Det var sådan set for sjov skyld. Jeg har selvfølgelig smagt remoulade før, så... Yes, det er også bare sådan, hvis jeg nu bare en, det er jo bare en video, der skal hitte på det engelske YouTube, før man sådan bliver kendt internationalt, så... Man bliver nødt til at prøve at lave en masse forskellige videoer, fordi der er så masser, der laver sådan nogle rejsevlog-videoer, der render rundt med sådan en kamera og ævler, hvor de nu har været. Der er jo 10.000 af mennesker, der gør det på YouTube. Men det bliver man altså ikke verdensberømt på, fordi man har været rundt med en eller anden kamera og optager en eller anden mærkelig video fra udlandet. Der er jo masser, der gør hele tiden. Og på engelsk også, så... Nej, lad os smage suppen her. Ja, det var det, jeg skulle. Så nu kan jeg simpelthen bruge min ske her. Nej, det er som egentlig ikke. Man behøver så ikke flere millioner subscribers i udlandet for at blive sådan international. Man skal bare have 100.000 for. Yes, hvis man har 100.000 for udlandet, der følger en. Og 100.000 for Danmark.
så begynder man at få lidt visninger. Stadig, man skal have sygt mange visninger, hvis man bare skal have over 10.000 kroner om måneden. Yes, man skal have jo flere millioner visninger om måneden. Man skal have over 2 millioner visninger om måneden. Bare for at tjene net på YouTube, så... Det er... Nej, det er jo vildt mange. Det er jo 50-100.000 visninger om dagen, man skal have, bare for at tjene net. Det er der også nogen, der har. Også nogen, der har flere millioner visninger om dagen, så... Yes, men er faktisk fint nok. Man kunne forestille sig den her suppe her. Hvis man bare tød en enkelt pølse op, og simpelthen bare sådan nogle små pølseterninger og lagt ud i det, så havde det afgivet sådan noget kødsmag til vandet. Nej, det er svært at blive kendt på YouTube. Så bare for at blive kendt på danske YouTube, skal man altså være heldig. Der er altså mange, der går og laver YouTube. Der er også mange, der også går og laver gode YouTube. Vlog og sådan ting, som også kan tænke sig at blive kendt, men det er de altså ikke. Som kun har få 100 subscribers, det er altså virkelig svært. Yes. Så er der dem, der sidder og laver de der reaktionsvideoer, som ikke engang er deres egen videoer, som stjæler andres YouTubers videoer. Ligesom Marcus HD, som bliver for flere hundrede tusind subscriber. Det er sådan nogle unge mænd, der er der over det hele, også i alle forskellige lande. Er der også nogle YouTubers, som lukrerer på andre YouTubere, som stjæler de mest kendte. De kan jo se de videoer, som har flest visninger, så dem kører de lige igennem. Yes, jeg kan se, at Marcus HD har været i gang med Rasmus Brohaves videoer, hvad kan jeg blive, og Tour de Gribber og sådan nogle ting. Plus nogle andre videoer, som har mange 100.000 visninger på danske YouTube. Der blev også uploadet mange ulovlige videoer fra TV2 og alt muligt mærkeligt. For notat, som de overhovedet ikke har licens, blev også lagt ud på YouTube. Som biljagter og alt muligt ting, som yes... Der vil altid være sådan nogle mennesker, som lukrerer på andre YouTubere. Andres YouTuber-indhold, så sådan er det over hele verden. Så det er svært at gøre noget ved. Det er YouTube, der skal gøre noget ved det. Yes, nu vil jeg spise min suppe. Yes, jeg anser ikke folk, der stjæler andre YouTubers video og laver det der content-reaktionsvideo. Dem anser jeg altså ikke for YouTuber og stjæler andre YouTubers video. Og sendt ud på deres egen kanal. Det kan godt være, at de har 100 eller 2 eller flere hundrede eller flere millioner visninger eller subscribers, så, men det gør ikke, de bliver ikke YouTubere af den grund. Det smager faktisk fint nok, men jeg har lavet meget video i dag. Jeg tror bare, jeg vil sidde og spise det her. Det er mega varmt. Hvor lang tid har jeg optaget? Yes, næsten 10 minutter. Der kommer en min officielle dag 27. Yes, min YouTube-channel dag 27. Kommer i aften her. Yes, kære, god aften. Det bliver bare Netflix resten af aften her. Og cut.